som bare har chillet lidt. Rimelig speciel dag. For det er min første dag. Der er flere derovre. Det får jeg se lige om lidt. Ja, så sidder man og chiller her til første dag. Så får man penge af dem alle sammen. Nice. Men så, fordi jeg har et lille projekt kørende med ham her. Nej, det kunne jeg så ikke. Ja jo. Et lille projekt kørende med ham, Rasmus. Der kommer et lille billede af ham her. Ja, der synes jeg lige Rasmus. Der har godt sådan her, måske. Jeg ved ikke, hvad for klip jeg tager. Men så må jeg chillet lidt. Og så tænker jeg bare, jeg mangler nu til mig og Rasmus projekt. Det er fordi, når vi sidder og taler, så larmer jeg meget over Skype. Fordi jeg bruger min computers mic. Så tænker jeg, lad mig spørge min mor. Så spørger jeg min mor. Og så får man sådan en rigtig lille frakke. En lille mikrofon. Og en lille plade. Og en lille ledning. Og papir. Og en blå pose. Lad os unbox den her. Så lad os gå hen og unbox. Så er vi hen ved boksen. Eller unplade. Vi unplader. Lyder lækkert. Se, kan I se? Der er sådan en lille dims, man river i. Kom fat i den. Så må jeg den op. Ja. Nå. Så ligger der ledninger hernede. Og de hænger fast på den anden side. Hvad gør man så? Kan man ikke øve det? Okay. Så gør man så. Nej. Nå. Sådan der. Det er svært at gøre med en hånd. We make it. We opened that thing. Reduce. Yes. Tingene bagfra. Hvad er det så, vi skal gøre? Zoom in. Zoom ud. Okay. Vi stopper lige ude, fordi vi har en teknisk problemer med at ikke kunne åbne pakken. Tekniske problemer er løst, så papir. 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 Pose papir. Stå. Æble. Pose papir. Lad os komme tilbage. Mindre distrahering. Okay. Så har vi fået lortet væk. Så trækker vi lige den her op. Sådan der. Så har vi basen lige der. Så er der sådan en lille base her. Den er smart. Se, den kan drejes. Den kan drejes rundt. Og den kan løfte sig. Dårlig kvalitet. Aldrig købt det. Nej. Det er bare mig, der er dum i runden og sådan der. Nu virker lortet sgu. Så kan man sidde og tale der i. Lille hul. Sidemikrofon. Ledning. Lad os gå også i den lige. Så vi chiller. What the fuck. Så vi chiller over på computeren.
Så den bas sat i. Den er sat i lige dernede. Lige dernede. Så lader vi en. Ole, det er fødselsdag. Det er min dåbsgave. Hvor er det? Det står lige der. Mark. Mit navn. Nej, jeg kan faktisk ikke mit navn. Ej jo. Nu håber jeg så, at folk kan høre mig, når jeg sidder og taler med dem. Så man og chiller tv. Børne-tv. Så ja. Så ses vi jo bare en eller anden dag. Og hvis du bor i Hjørring, så kan det være, at du kommer til at se mig. Måske. Nej, måske. Jeg giver dig en illusion, hvis du ser mig. Ja, ses. Ciao, ciao.